Så lige ved at være 11 nu. 11 er ved at lave. Så jeg laver video om den her ørken. Den her så Namib. Namib ørken. Det her ligger hernede langs kysten her, Namibia. Namibia. Det er så, jeg hedder ikke Kalahari ørken, den ligger et andet sted. Lad os, jeg købte så flæskesteg og frikadeller, så stod billigt. Så jeg fik 3 frikadeller her, 10 kroner, synes jeg var så billigt, det skulle jeg også have. Og Lidl har sådan noget gråsten til kun 10 kroner, så det spiser jeg. Jeg har spist en lige nu, plus jeg har spist 700 gram flødekartofler. Og så er det rimelig godt proppet, så. Så jeg får på stoppelse i morgen. Så, men lad os bare spise den også. Jeg synes, det er sødt at smide noget.